snakke om et rygte, der går her på skolen, som er, at der skulle en pige op på biblioteket. I to bøgerne, og I sammen, og I får en nøgle, og så kan I gå op og hente to bøger mere til jer. Okay. De hedder Sygdom og Soldater. Okay. Du går først. Okay. Er der nogen? Mille? Mille? Mille, er du her? Er du her? Mille?